Ja, sejren i dag. Hvordan var det? Det var fedt. Det er det fedeste, jeg har oplevet med alle de tilskuere, der kom. Det var det meste af vores skole, og mange fra deres skole. Nu ved jeg ikke, hvor mange de er, men det var i hvert fald fedt, også at de kom. Det var en kanon oplevelse, synes jeg. Det var noget specielt. Hvordan med spillet under kampen? Hvordan synes du, det var? Jeg synes, vi spiller en ok kamp. Nu er banen ikke til det fint polerede fodbold, synes jeg. Og det viser vi jo i dag. Vi synes, vi kæmper godt for det. Det er sådan lidt der, vi skal udnytte vores chancer mere. Vi har en masse chancer til at skrue flere mål, og det skal vi have udnyttet noget bedre. Det skal vi have trænet lidt på. Jeg er svag her. Hvad er det? Det ligner jo ikke forsvaret, men vi har nogle problemer med forsvaret en gang imellem. De er ikke støder på bolden første gang, lad den ramme jorden, og det kan blive farligt, hvis der er hurtige angriber. Det vil jeg sige, det er vores største svaghed. Du spiller midtbane. Hvordan, med som nummer 10 på ryggen, hvordan føler du det her? Det føler jeg er dejligt. Jeg har det godt med nummer 10. Jeg har altid spillet med det, og når jeg har makker som for eksempel Frederik Hilvier, så bliver det bare endnu bedre. Det er dejligt at have ham, og det er fedt at spille midtbane på det hold her, fordi vi er i så god harmoni, og vi spiller godt sammen. Så skal vi jo lige have vidt nummer 10. Idol? Idol? Altså, jeg er jo stor fan af Zidane, Frankrig. Og så Mesut Özil i Real Madrid. Og så er der jo Cristiano Ronaldo, han er så nummer 7, men man må sige, Mesut Özil har man stor fan af. Foråret, hvad forventer I? Vi forventer i hvert fald nogle meget svære kampe. Altså, vi tror på det. Det er jeg slet ikke i tvivl om, men det bliver svært. Så skal vi skal lige have styr på de sidste ting, og så tror jeg, det kan blive godt. Vi kan komme langt.